Hej så velkommen til. I dag der skal vi spille World of Warcraft på en meget speciel måde. Som en kammerat har vi fundet nogle bugs på en måde. Altså noget WoW ikke har fikset. Og det min indsats skal gøre, det er bare du får de her Elixir Giant Growth, som du så går hen til en væg, for eksempel her. Så nu vi er lige her ved Stormwind, lige her hvor Varian bor. Så vi sætter den her, bruger den, logger du ud, så logger du ind igen. Og så kan du hoppe, så er det inde i væggen. Du er inde i fucking bygningen. Nej, vi er fucking inde i Stormwind. Inde under trappen. Det er bare på se, vi er under det her. Der er så mange steder, man kan gøre de her forskellige ting. Se hernede. Nu har jeg fucking lavet HP, men det er lige meget. Det er fordi jeg PvP'er meget på den her, så der kommer de der ting op. Men vi er inde i under Stormwind. Under Stormwinds hvad fanden hedder det? Slottet. Og man bare se hvordan de har. Det jeg tror når de har bygget alt det bakker her, alt det her. Jeg tror bare det har været der, og så tror jeg bare de hiver op i det sådan. Sådan de har hivet op i det inde på deres, der hvor de laver det. Jeg synes bare det her var lidt fedt, men jeg prøver lige at finde et andet sted. Og så klipper vi der bare lige derhen, når det er. Så vi klipper bare nu. Jeg vil bare lige vise hvordan I køber de her, hvor I køber alt det der. Hvad fanden? Vi køber, man kan bare, den her, det er et stik, det er 3 stik. Bare køber det her. Buy one, buy one. Buy one. Scanning. Fuck no, scan no. Buy one, sådan der. Vi køber bare. Altså, vi skal bare have. Nu har vi ude vores bank her. Vores mailbox. Hvad finder det? Har jeg købt noget forkert? Ej, lad ikke sige, jeg købte noget forkert. Det er opskrifter. Det er fucking opskrifter. Fuck, jeg må goal. Red gold. Search. Giant Growth. Der har vi den. Den der. Kan man komme? Ej, ikke sige man kun kan. Ej, jeg vil gerne buyer. Nej. Man kan få, her får jeg buyout. Yes. Buyout. Yes. Buyout. Yes. Buyout. Yes. Buyout. Yes. Yes. Det er noget, man kan tippe den her. Det er accept. Der er sgu 20 her. Nej, ja, så har vi masser. Jeg ved ikke hvor jeg har sådan. Vi får i hvert fald masser af dem her nu. Godt. Sådan er. Det er sådan, man køber dem. Så har vi også det her sted her. Hvis jeg lige kunne lande her. Her. Giant Growth, ikke? Gør man bare præcis det samme. Det skal gerne være for at finde, så I kan også selv rende rundt og finde dem. Det er steder med sådan her. I kan se for eksempel, man står på en platform her, og så er der noget lige over. Og så går du helt ind til det. Bruger den. Og så logger du ud. Så må du gøre det. Så logger du ind igen.
hopper lidt. Der må jeg stå på det. Så kan du se her. Der røg vi lige en gildbank, fordi vi gik forkert. Det var bare den lige der kort tid, kunne lige se, at vi lige var derinde. Jeg kan ikke have det igen. Jank Roof af. Log ud. Log ind. Hey, bum. Hop. Okay, det er fordi jeg glemte at tage den af. Fuck, hvor dumt. Så tager jeg bare lige en. Bum. Log ud. Vi logger ind igen. Og så er vi inde i væggen igen. Altså, jeg synes, det er en sjov fejl, at Blizzard har lavet. At de har lavet det her. Så skal vi passe på, at vi ikke kommer til at... Vi skal lige get den her vej rundt. Fuck, nu sidder jeg fast. Fem gør bare. Se, der. Bum, se, nu er vi herinde. Herinde. Du kan ikke komme herind på nogen eller sådan noget. Du kan ikke hoppe derop. Du kan ikke hoppe ud på nogen som helst måde. Men det skal faktisk lige undersøges. Nej, du kan ikke hoppe ud på nogen som helst måde. Der er ingen måde at komme herind på, anden at bruge en bug. Det her, det er anden ting, I gør. Men jeg synes også selv, I skal prøve på det. How are you? Prøve at bruge det her, fordi det er pisse sjovt. Bare gå rundt og finde dem her, og der er også i Deathmines, der kan vi lige bort til ned. Der kan man også hoppe ned, men der skal det kræve lidt mere skill på en eller anden måde. Du skal være i hvert fald en mage, eller noget der kan sprinte og slowfall. Og der foreslår jeg bare en mage, hvis jeg har det. Det er i hvert fald hvad jeg foreslår, men lad os lige prøve at komme ud her. Lige noget at komme ud, det er at bruge din headstone. Eller hvis du er en mage, brug dine portaler. Det er din garrison headstone. Det vil du bruge for at komme ud herfra. Ellers så kan du ikke blinke eller noget som helst andet. Hvis der er anden måde, du kan komme Moonglade fri med en druid, der kan... De kan tilbage til Moonglade. Jeg ved ikke, om de kan tilbage andre steder. Men vi ses bare lige om lidt, når jeg er nede ved Deathmine. Der skal vi endelig komme ned, og dernede er der en outland model, hvor de har bygget det. En model, som de så ikke har fjernet igen. De har brugt den. I Outlands måske har brugt den. Jeg er ikke sikker på, om de har brugt den. Men den er i hvert fald dernede. Der står en model ude for Deathmine. Det synes jeg er rimelig spændende. Så det synes jeg bare lige skal følge med på og se. Så vi ses bare ned. Så er vi tilbage fra det sted her. Nu er vi inde i Deathmines, som I kan se. Og den måde vi spokker os ud af Deathmines ud, nu vil det stadigvæk være inde i instant. Det er at gøre det her. Nu ved jeg ved ikke, om vi kan gøre det her. Så jo, sådan der. Så tager vi Jank Roof af. Så vi se her. Så er det den her vej, og så mener vi skal kigge den her vej. Og så kan vi lige komme, jeg mener det her. Vi prøver i hvert fald lige nu forsøg, men der, du går helt ind til væggen. Bruger din Jank Roof. Så logger du ud. Så skal vi vente de her klamme 18 sekunder, fordi vi ikke er i en hovedby eller noget. Så logger vi ind igen. Lad os håbe, vi gør noget rigtigt. Det har vi. Se, der er helt blot derude. Der er det en sluffer på. Jeg tror ikke, vi gør det rigtigt. Nej, vi skal den vej. Vi skal kigge den vej. Vi bliver dæset lige om lidt. Der bliver dæset. Og så dør du. Når jeg falder ned og dør, så skal du gå ind i instance igen. Nu skal vi finde ud af, hvilken vej vi skal kigge. Rimelig professionelt lavet det her. Det ved jeg godt. Jeg ved godt, at jeg er god til at lave professionelle videoer. Se starten ind i sådan. Så er det igen. Nu skal vi vente der kl. 10 sekunder.
mener faktisk gik den her vej. Den her vej. Så skal vi bruge den der. Og så skal vi lade gå ud. Men vi ses i hvert fald lige når jeg er landet dernede. Så ses vi bare dernede, så viser jeg lige hvor den der model er derhenne. Hvilken vej jeg skal gå. Så finder vi det. Så ses vi bare lige om lidt. Break speed, så bliver det fremad. Jeg tror sgu vi gør det, drenge og piger. Se, så er vi her. Så er vi ude af Deathmines. Vi er ude af Deathmines lige nu. Eller, vi er stadig inde i Instance, men vi er ude af Deathmines. Man kan mount op, det kan man godt. Det er nogle steder i Dungeons, hvor du bakker dig ud af dem. Der kan du ikke mount op. Men vi skal i hvert fald lige herom. Prøv at se, hvordan det ser ud. Sådan ser Deathmines ud udefra. Det er sindssygt. Det er fucking sindssygt. Synes jeg selv. Men lad os bare lige hoppe over på den anden side her. Bum. Helt ud for enden. Når du går ud i vandet, du falder ikke ind. Jo, du kan hoppe ud om mappet sådan. Prøv at se, der står vi af. Men Deathmines, hvis I ikke ved hvor Deathmines ligger, så ligger det hernede. Så kan I se, at her ligger The Deathmines. Så kommer I ind i Deathmines. Så går I helt ned for enden, og så ligger der en portal dernede. Og dernede er Deathmines. Og herovre ligger modellen til Outlands. Det synes jeg er sindssygt. Der ligger modellen til Outlands. Inden Outlands blev bygget, var det i gang med at bygge det her inde i Deathmines. Det er sindssygt. Jeg synes det er vildt. Hvis det er kom hen og se et sted i WoW, hvor der har været ikke særlig mange mennesker. Det er model til Outlands. Jeg skal lige huske at sige, at herhenne, det er ikke alle ting, der er, man kan gå på. Der er, af stenen her. For der er et hul, og hvis du gør det noget, så bliver det blæset. Jeg skal nok lige prøve at vise det, hvad der sker, hvis der falder noget. Men se, det her, det er Outlands jorden. Det er fucking mærkeligt, ja. Det er fucking sindssygt. Jeg synes, det er vildt. Hvis bare lige kommer herude. Og der ligger Deathmines. Det er vildt. Jeg synes, det er vildt. Jeg ved godt, jeg har set tingene mange gange, men jeg synes, det er sygt. Prøv at høre det. Hvis jeg ikke snakker alt for meget. Nogle af de her sten, der kan du gå på. Ikke alle sten kan du gå på. Men det her, det er en Outlands model. Det er sådan, at Outlands skulle have set ud nogle steder. Jeg synes, det er så vildt. Jeg synes kraftedeme med det er vildt. Find et sted. Jeg ved, I skal ikke lige spørge mig om, hvad fuck det der nede er. Det der lille af nede. Det ved jeg ikke lige hvad. Det ved jeg ikke selv hvad. Men jeg hørte i hvert fald, at der skulle være sten her. Men ikke alt det må gå. Man kan i hvert fald vise jer, hvad der sker, hvis du hopper ned i hullet. Så bliver det blæset. Gør lige, jeg tjekker lige flere ting. Men i hvert fald, prøv lige at hoppe ned nu. Men det her, det er Outlands-modellen. Jeg synes selv, I skal have lov til at udforske resten af det. Selv jeg har udforsket mega meget, eller sådan det meste af det, men jeg synes selv, I skal lov, fordi det er så fedt at komme ind for første gang hen og se Outlands-modellen. Det synes jeg er vildt. Jeg synes kraftedeme med det vildt. Men lad os lige komme hen. Så falder jeg bare ned, og så bliver det i sædet. Så kommer jeg ind i start af sædet. Det her er sådan, at sætte ud nedenunder. Ja, jeg venter bare på, at jeg bliver d-sædet. Der er dør. Bum. Så er vi her. Jeg er blevet ved at tage for den der. Fuck det. Men det var i hvert fald, hvad jeg havde for min video i dag. Og hvad jeg synes, I skulle se. Hvad jeg synes, lige nogle fede boks, I selv kan prøve. Jeg synes selv, I skal prøve at udforske de forskellige steder. Man kan gøre det mange steder, hvor der er en platform i bunden. Ligesom i Deathmines, hvor der var røret, og så var der væggen over. Så bruger du Elixir Giant Growth.
går du helt ind væk, hvor Elixir Giant Growth, logger ud, logger ind igen, så hopper du bare lige et par gange, og så hopper du bare stille og roligt fremad, og så falder du ned, og så burde du gerne være inde i de ting. Man kan ikke gøre det her, for eksempel. Du kan ikke bare gøre det her, hvor Elixir Giant Growth hopper ind i væggen, det kan man ikke. Det skal være noget over og noget under dig. Ikke jord sådan det her, men en platform ligesom den her, og det der sådan noget. Du skal stå oven på noget, der er blevet sat, vil sige. Men jeg vil i hvert fald tak for den her video. Jeg synes, at hvis I synes, det var fedt, og jeg skal komme mere af de her box, jeg kan finde, så må I rigtig gerne putte den der like dernede. Det vil jeg fucking glad for. Jeg vil også blive rigtig glad for, at det... Så kan jeg også se, at I synes godt om det, jeg kan finde nogle flere. Men jeg siger i hvert fald tak for den her video. Hej hej.